Jeg har brugt det seneste års tid på at rejse rundt sammen med Dansk Oasis lederskab og BUES bestyrelse og spørge i hele landet, i vores bevægelse, hvad er det, Gud har kaldet os til? Hvem skal vi være? Og ud af det er der kommet en ny vision, vision 2025. Og den vision, den har tre overskrifter. Det første er, at vi er kaldet til at være en bevægelse, der inviterer mennesker ind til et møde med Guds ånd, så hjerterne forvandles. På en eller anden måde er det jo det helt grundlæggende idé at være Dansk Oase, men vi vil bare gerne løfte op igen og igen og sige, det er det, vi ønsker. Vi ønsker at se Guds ånd virke i mennesker, så at troen bliver levende, og relationer og fællesskaber, de fødes på en ny måde. Og så ønsker vi også at være et generøst netværk, der løfter fællesskaber og kirker over hele landet, støtter dem, hjælper dem, danner nye menigheder, sådan at der må overalt i Danmark være levende fællesskaber, der kommer til stede midt i samfundet med en tydelig røst, der fortæller, hvem Jesus er, med et kropssprog, der viser, hvor god Gud er, og hvordan han elsker mennesker, og hvordan han elsker vores land. Sådan at mennesker, de kan få øjne for, hvem er Jesus, og de kan komme til at tro på ham og følge efter ham. Det er vores vision. Jeg håber, at du vil tage del i den.